Jeg står her med Teddy. Han er en St. Bernard. Han er 6,5 år gammel, og mor har haft ham, siden han var halvanden. Og så nogle små valpe der på 8 uger, nogle små søde bjørne der. De har det med at blive større. Det kan vi jo se. Det har Teddy også gjort. Teddy har hun som sagt først fået, da han var halvanden år gammel. Og hun har haft nogle issues med ham. Og de her issues, det er, at han laver udfald imod andre hunde. Cykler, barnevogn, you name it. Altså, og når vi siger udfald, hvad betyder det? Det betyder, at det er, at hunden siger og farer ud efter det. Betyder det, at den er aggressiv? Nej, ikke nødvendigvis. Det er faktisk 9 ud af 10 gange, så det er ikke aggressiv. Og det er det faktisk heller ikke sammen med... Nu kan I se, nu står han lige og bliver alert. Skal lige sige, så bliver han alert på Smiller. Og så hvis I ser på hans kropssprog og kigger og siger, hey, hvad er det? Og så er der også lige Sepp der. Jeg holder ham stille og roligt. Ikke noget med at trække, ikke noget med at gøre en hel masse. Han vil faktisk gerne lege med hende. Han er ligesom, hey, må jeg ikke... Han har ikke hils på hende. Han piver lidt. Nå, kom nu. Og vores går selvfølgelig væk, når det er. Det har de jo lært. Sådan er det. Så den læring, der er i det her nu, at det er, jeg holder ham, men jeg holder ham ikke stramt, og jeg hiver ham heller ikke væk. Så det, jeg vælger nu, det er at gå en lille tur sammen. Så vi alle tre, eller fire, den tre hunde og mig, går en lille tur sammen, lad ham være hund, og egentlig bare være der. Kom. Og jeg skal bare altid være sikker på, at han ikke laver fejlene. Det er klart. Jeg skal hjælpe ham omkring det her. Jeg skal også hjælpe min egen hunde. Fordi han har altså lavet udfald. Ikke imod vores hunde, men imod andre hunde. Og det er det, der sidder i mor. Kom. Kom, dreng. Teddy. Kom her, dreng. Sådan. Det er det, der sidder i mor. Det er, at han har lavet udfaldet. Og det sidder så dybt i hende. Og det skal hun jo selvfølgelig trænes i, når hun kommer og skal hente Teddy om med alt det her. Der skal vi jo træne hende i det. Fordi det nytter jo ikke noget, at Teddy kan det, hvis hun ikke kan det. Men vi kender godt det der med, når vi har været ude for et eller andet, lad os sige en trafikulykke, så bliver man sgu lidt bange for at køre bil, og hvad sker der? Han står igen og piver, fordi han kan se Sepp hernede, og siger, nu kan vi ikke lege med ham. Men for at løsne lidt op for Teddy, altså, så han egentlig får det noget andet at tænke på, end faktisk de her hunde, så går vi en tur, så han kan få næsen i jorden, og bare få lov at være Teddy, altså få lov at være hund. Og som I kan se, så smiler helt deroppe. Jeg tillader, at han går i de her 2 meter, han skal ikke gå ved siden af mig og alle de her ting. Jeg følger egentlig med ham, hvilket vi normalt ikke gør. Men det gør jeg altså i det her tilfælde, fordi at det er meget, meget vigtigere, at det er, at han egentlig bare får lov at tulle rundt og egentlig bare være der og fravælge de andre hunde. Ikke at han skal tilvælge mig, for det skal han ikke i det her tilfælde. I det her tilfælde, der skal han tilvælge os og få sin stimuli, læse avisen, se alt, hvad der foregår og være ligeglad med den hund, der løber deroppe foran ham. Som I kan se, Smilla, hun løber derinde og hopper lidt rundt i det her græs, ikke? Og Sepp her, han er bare bagved, ikke? Men han har egentlig fravalgt dem, og det er det, jeg godt vil have. Så vi skal jo selvfølgelig have trænet mor i det her. Det er rigtig vigtigt. Men vi kender det godt, at det sidder så dybt i os. Det er jo lige før, man skal sadle ham op, ikke? Så stor er han jo. Det sidder så dybt i os, det her, at han har lavet udfaldet. Så vi går og laver den her, så står vi så, og du må heller ikke, og jeg skal komme efter dig. Ej, gud, der er en anden hund, vi går allerede over på den anden side af vejen, vi kender det godt. Fuck, der er en cykel, hvad skal jeg gøre? Så står jeg og laver den der, og når jeg laver den der, så siger hunden, hvad fanden er der galt? Nå, det der, en cykel, en hund, en barnevogn, nu skal jeg hjælpe dig, mor. Og så begynder den at gø af de der forskellige ting. Så det er os, der sender signalet ned i hunden, at der faktisk er noget galt derhenne. Så lad være med det. Det er, og jeg ved sgu godt, det er nemmere sagt end gjort, og jeg er også godt klar over, at I godt ved det, når jeg siger det. Lad være at hive den snor. Lad være at gøre alle de her ting, for det er os, der sætter det ned i. Men dertil vil jeg bare sige, der er I nødt til at træne hunden i nogle andre ting først, og det kan I altså se inde på vores VIP. Ikke lige med Teddy her om, hvordan vi har trænet det, men I kan se det med så mange andre hunde, hvad det er, jeg laver dem. Lærer dem de her 6-7-8 ting, for at de skal holde op med alt det andet der. Og det er det, der er vigtigt. Det er, at I får lært alle de ting først, inden I kan gøre alt det andet, og jeres hund. Og I kan få det federe forhold med hunden, ikke? Altså omkring det her. Så nu vil Teddy og jeg bare gå en tur. Og så kan I andre jo tænke lidt over, om I kunne gå ind og blive VIP-medlemmer. Simpelthen for at lære, at hvordan får vi vores hund til at ignorere andre hunde. Og hvordan får vi trænet os selv i det. Og en rigtig god idé er faktisk at finde nogen ude på Facebook. Find nogle Facebook-grupper derude, hvor det er, I kan træne lidt sammen, gå lidt sammen, gå nogle ture, lave noget. Det er efterårsferie nu, så giv den gas og vær lidt sammen.
i stedet for at sidde med den fucking telefon hele tiden, eller foran, ja, nu sagde jeg, at I skulle gå ind på Facebook og finde dem, det kan I godt, men lad være at sidde foran computeren, lad være at sidde og se film hele tiden. Gå ud og være sammen med din hund, gå ud og være sammen med familien, gå ud og træne det sammen med nogle andre familier. I er masser, der har brug for det. Så gør det. Så tuller vi videre herude. Så god arbejdsløs til jer. Så smitter. Har du fundet? Værsgo, skat.